Ja, vi skal i dag være sammen om en tekst, der står i Esajas bog, kapitel 55, vers 6-11, som vi skal rejse os og høre sammen. Søg Herren, når han er at finde. Kald på ham, når han er nær. Den ugudelige skal forlade sin vej, det onde menneske sine planer, og vende om til Herren, som vil vise ham barmhjertighed. Tilbage til vor Gud, for han er rig på tilgivelse. For jeres planer er ikke mine planer, og jeres veje er ikke mine veje, siger Herren. For så højt som himlen er over jorden, er mine veje højt over jeres veje, og mine planer over jeres planer. For som regnen og sneen falder fra himlen og ikke vender tilbage dertil, men væder jorden, befrugter den og får den til at spire og giver udsæde til den, der vil så, og brød til den, der vil spise, så er det mit ord, som udgår af min mund. Det vender ikke virkningsløst tilbage til mig, men det gør min vilje og udfører mit ærende. Herre, tak for dit ord. Vi beder om, at det nu må virke i vores hjerter. Amen. Ja, jeg har lyst til, at vi i dag skal zoome ind på de her ord i teksten, som står her. At den ugudelige skal forlade sin vej. Det onde menneske sine planer og vende om til Herren, som vil vise ham barmhjertighed tilbage til vor Gud, for han er rig på tilgivelse. Og det første, jeg gerne vil pege på, det er, at det her vers, sammen med mange andre vers i Bibelen, fortæller os, at ondskab er en virkelig ting i vores verden. At det onde menneske skal vende om til Herren. Vi lever i en tid, hvor vi på mange måder kan have svært ved at tolke eller takle ondskab. Måske endda svært ved at erkende eksistensen af virkelig ondskab. Man har ikke lyst til at sige, at mennesker kan være virkelig onde. Man vil meget hellere sige, at alle mennesker er gode nok på bunden, men at uheldige omstændigheder driver nogle mennesker til at gøre noget ondt. Og det betyder, at når vi ser eller hører om mennesker, der gør nogle helt forfærdelige ting, så er det en af automatreaktionerne i vores samfund, at spørge, jamen hvad er det der kan have drevet det her menneske til at gøre noget så forfærdeligt? Er det noget i barndommen, der har fordærvet den medfødte godhed? Er det en hjernetumor, der har forandret personligheden og fået vedkommende til at udføre ondskab? Når vi ser virkelig ondskab i verden omkring os, så har vi svært ved at finde ud af, hvad vi skal stille op med det. Hvordan vi skal håndtere det, gribe det an. Og vi får trang til at forklare det, diagnostisere det, katalogisere det, putte det i kasse. For at forstå det. Men Bibelen er langt mere ligefrem, end vi ofte har lyst til at være. Bibelen kalder en spade for en spade. Bibelen kalder ondskab for ondskab. Det kan godt være, at der er rigtig mange plausible forklaringer på, hvorfor forbryderen er endt med at begå sin forbrydelse. Det skal man ikke vende det blinde øje til. Der er mange vigtige ting at beskæftige sig med der. Men i Bibelens univers, så er der intet af det. Ingen af de gode, udmærkede forklaringer på ondskaben, som ændrer en tydel ved, at ondskab er ondskab. Det onde menneske.
Bibelen siger ikke bare, det menneske, der gør ondt eller planlægger ondt. Nej, Bibelen er så konfronterende, som man overhovedet kan være. Det onde menneske. Ondskaben bliver ikke rationaliseret eller forklaret eller diagnostiseret væk. Ondskaben bliver ganske enkelt stemplet som ondskab. Og det giver os mulighed for, når vi kigger på verden omkring os, også at kalde en spade for en spade, at kalde ondskab for ondskab. At kalde det onde menneske for et ondt menneske. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Jeg kan mærke, at det strider i mig. Det strider i mig at bruge den her betegnelse. Et ondt menneske. Jeg kan mærke trangen til at rationalisere, diagnostisere og bortforklare. Hvorfor har jeg det sådan? Jo, måske er det, fordi det at kalde en spade for en spade, at kalde ondskab for ondskab og et ondt menneske for et ondt menneske, det tvinger mig til at se min egen ondskab i øjnene. For de redskaber, jeg bruger til at rationalisere ondskaben alle mulige andre steder i verden, det er præcis de samme redskaber, jeg bruger til at rationalisere den i mig selv. Til at forklare den, bortforklare den. Når jeg har gjort noget ondt, så er det jo også altid bare fordi. Så er der altid en masse gode forklaringer, som gerne skulle gøre, at ondskaben i mig ikke er rigtig ondskab. Men så er det jo også, at Bibelen og dagens tekst gør mere end bare at stemple ondskab som ondskab og det onde menneske som et ondt menneske. I dagens tekst bliver der rakt en hånd frem mod det onde menneske. Dagens tekst siger, at det onde menneske skal vende om til Gud, som vil vise ham barmhjertighed, fordi Gud er rig på tilgivelse. Og her har vi om noget, som er et kernebudskab i kristendommen. Frelse og tilgivelse for syndere. Det er evangeliet, det gode budskab. Men samtidig er det også noget, som kan få det til at stride i os, hvis vi ser, hvor radikalt det er. Hvor radikal Guds kærlighed og tilgivelse er. Når Bibelen er så radikal i sin kompromisløse stempling af ondskab og det onde menneske, så bliver budskabet om Guds udstrakte hånd og tilbud om barmhjertighed til det onde menneske også radikalt. Jeg talte for nylig med en person, som gjorde mig opmærksom på det her, at kristendommens mest provokerende budskab skal findes et meget overraskende sted, nemlig i evangeliet, i budskabet om Guds betingelsesløse kærlighed til alle mennesker. Og det bliver næsten provokerende og enormt radikalt, når vi ser den kærlighed på det baggrundstæppe, der hedder, at ondskaben er virkelig og mærkbar i vores verden. For 10 år siden skete det her. Det er billedet op fra Utøya i Norge. Det er 10 år for det i dag. Da Anders Behring Breivik gik i land på den her lille ø og dræbte, eller rettere likviderede 69 unge, politisk aktive mennesker. Hele verden sad tilbage med en følelse af chok, vantro og håbløshed. Og selvfølgelig begyndte der også næsten med det samme et storstilet forsøg på at rationalisere og diagnostisere Breiviks handlinger. For her har vi om noget, en ondskab, som vi mennesker kan have svært ved at se øjnene, håndtere og forholde os til.
Men som kristne, der kan vi med Bibelen i hånden se på, hvad der skete på Utøya den dag, og så kan vi kalde en spade for en spade. Vi kan kalde ondskab for ondskab. Og et ondt menneske for et ondt menneske. Men hvis vi gør det, lige så radikalt og kompromilløst som Bibelen gør, så tvinger det os. Det tvinger os til at se en anden provokerende sandhed i øjnene, og det er Guds kærlighed til det onde menneske. Til det onde menneske. Så bliver evangeliet kristendommens mest provokerende og grænseoverskridende budskab. Nemlig budskab om, at i det øjeblik, og jeg har svært ved at få det her over mine læber, for det strider så meget i mig, men i det øjeblik, hvor Breivik var i færd med at likvidere sine ofre, der elskede Gud både offer og forbryder lige højt. Lige højt. Og de har lige stor værdi for ham. Det er ikke fordi Gud ikke var vred. Nej, Gud var rød, glødende vred over Breiviks ondskab. Men han var rød, glødende vred, fordi han elsker rødglødende. Fordi han elsker, han elskede Breiviks ofre, ofrene for hans ondskab. Og Gud elsker Breivik. Og Gud hader, når det her menneske bliver ødelagt af synd og ondskab. Og jeg kan mærke, at det strider i mig. Det strider i mig, når Bibelen tvinger mig til at erkende eksistensen af virkelig, virkelig ondskab. Og det strider i mig, når Bibelen tvinger mig til at erkende Guds betingelsesløse, radikale kærlighed til alle onde mennesker. At Guds udstrakte hånd med tilbud om barmhjertighed og tilgivelse er rakt ud også mod Breivik. At da Jesus døde på korset, så bar han ikke bare straffen for alle de uskyldige synder, hvis der er noget, man kan kalde det, som dine små hvide løgne. Nej, han bar også den retfærdige, rød, glødende vrede fra Gud over Breiviks ondskab. Den dag på Golgata for 2000 år siden blev Guds vrede over hvad der skete på Utøya hældt ud over Kristus på korset. Forestil jer en vrede, Jesus har båret. Og forestil jer den kærlighed, der driver ham til det. Her møder vi en guddommelig kærlighed, der er så radikal og så grænseløs, at det virker fremmed for os mennesker, at det kan provokere os. Måske er det også derfor, at dagens tekst fortsætter sådan her. For jeres planer er ikke mine planer, og jeres veje er ikke mine veje, siger Herren. For så højt som himlen er over jorden, er mine veje højt over jeres veje, og mine planer over jeres planer. Så hvad skal vi tage med herfra? Jeg tror, vi skal øve os i at se verden omkring os, og os selv, som Gud ser os. Og det betyder, at vi på den ene side gerne må blive rødglødende vrede, når vi ser virkelig ondskab i verden. Og vi må gerne stemple ondskab som ondskab. Og det onde menneske som et ondt menneske. For når vi gør det, så får vi mulighed for at udleve og videregive Guds radikale og betingelsesløse kærlighed til alle mennesker. Det er først, når ondskab bliver erkendt som virkelig ondskab, at Guds tilgivelse bliver det mest grænsespringende, livsforvandlende budskab i verden. Og så skal vi lære at se os selv, som Gud ser os.
Vi skal lære, at når Bibelen giver os mandat til at kalde en spade for en spade, og kalde ondskab for ondskab, så er det ikke for, at vi kan dele verden op i dem og os. De onde derude og os, der er gode herinde. Så er det for, at vi kan lade Gud fælde sin dom også over os og vores ondskab. At når der står i teksten i dag, at Gud rækker sin hånd ud til det onde menneske og kalder det onde menneske til omvendelse, så er der ingen af os, der kan melde hus forbi og sige, det er jo de andre, det drejer sig om. Det er først, når vi også kalder en spade for en spade i vores eget liv, i vores eget hjerte, at Guds kærlighed bliver radikal i vores liv, bliver grænseoverskridende, næsten provokerende. Tænk, at Gud giver gratis barmhjertighed til mig. Det har jeg ikke fortjent. Lige om lidt skal vi fejre nadveren. Og under nadveren, der skal vi lytte til den fantastiske sang Amazing Grace. Og det er særligt, fordi den er skrevet af et ondt menneske. Den er skrevet af John Newton, som i flere år var aktivt medvirkende i en af de største forbrydelser mod menneskeheden, som verden nogensinde har set. Han arbejdede på slaveskibe i slavehandel, hvor mennesker blev behandlet som dyr. Men Guds kærligheds hånd blev rakt til det her onde menneske, John Newton. Så han fik øjnene op for, at ingen ondskab er for stor til Guds nåde. John Newton, han indså sin ondskab. Men han indså også uendeligheden og betingelsesløsheden af Guds kærlighed til ham. Så John Newton, han aflagde sit gamle liv som slavehandler, og i stedet gik han aktivt ind i kampen for frigørelse af slaver i USA. Og så skrev han salmen Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. Fantastisk, forunderlig nåde. Og lyder det smukt. Nåde, der frelste et vrag som mig. Gud er i sandhed rig på tilgivelse. Og hans veje er højt hævet over vores vej. Lad os takke ham og lovprise ham for det. For det betyder, at der er noget til os.